Mig ikke? Ja. Du skal selvfølgelig ikke have ondt i røven. Jeg har rigtig ondt i røven lige nu. Hvorfor har du ondt i røven? Fordi at Sebastian, a.k.a. vores filmmand lige nu, han spankede mig rimelig hårdt. Det var rart. Og det har medført, at jeg nu knap kan sidde ned. Jeg ved ikke, Alligevel sidder du ned. Jeg læner mig sådan over på min højre balle, fordi den blev ikke ramt. Okay. Den venstre rører faktisk ikke. Okay. Lasse Hauberg, har du nogen yderligere kommentarer til det spank, som du var vidne til? Jeg synes bare, at det var virkelig, virkelig umodigt gjort af Sebastian. Jeg synes Sebastian skulle have ventet, indtil vi ikke længere har hørt musik. Fordi jeg synes virkelig, at Sebastian han kommer der og slår en fuldstændig ud af takt. Det kan jeg simpelthen ikke acceptere, det der. Det synes jeg, det er for langt ude. Det er jeg sur over. Det kan jeg så godt forstå. Jeg burde Helt ud af takt. Jeg burde have gjort det i takt. Midt i det hele. Altså, i det mindste i takt, du. Det ville være bedst, hvis du slet ikke havde gjort det. Måske gjort det sådan, efter sangen var slut. Helt ud af takt. Det kan ikke acceptere, Sebastian. Okay, det skal jeg nok huske til næste gang så. Godt. Hvad med dig, Magnus? Har du nogen kommentarer? Jeg kan ikke snakke, men Peter Plys kunne godt lide det. Peter Plys kunne godt lide det. Peter Plys vil gerne have samme tur senere i aften. Okay, det kan vi godt arrangere. Altså... Jeg har ikke nogen mening om sådan noget, fordi jeg... Så på være så ulækker er jeg ikke sådan noget. Men Peter Plys kan rigtig godt lide det, jeg vil gerne have det siddet i aften. Peter Plys elsker nemlig sådan noget hardcore noget. Jeg kan ikke intet til sådan noget. Det kan vi godt arrangere. Jeg er gået på katolsk skole, så jeg kender intet til det, jeg præste. Jeg faster. Det kender jeg ikke noget til, men det gør Peter Plys. Simpelthen en katolsk skole er du gået på. Ja, så jeg vil inde om sådan noget med Peter Plys, som overhovedet ikke har gået på en katolsk skole. Hvorfor filmer noget med skridt, Sebastian? Det er fordi, det er Peter Plys, der er lige der. Vi er en hel masse til det. Og spanking og katolske præster tager over. Eller, nej, han er ikke katolsk. Eller, jeg tror bare, Peter Plys gerne vil lade være med udtalelser. Jeg tror også, jeg gerne ikke vil snakke om det her mere. Men Peter Plys kan godt lide spanking. Okay, det kan vi konstatere, eller hvad? At Peter Plys kan godt lide spanking. Peter Plys elsker spanking. Det er godt.